Hej, den her video handler om, at jeg skal vise et bevis for cosinusrelationerne. Og jeg vil gerne til at starte med lige undskylde for kvaliteten af min stemme. Jeg kunne altså lige få det bedre. I hvert fald. Vi skal opnå et udtryk, der forbinder sidelængder og vinkler i en vilkårlig trekant ABC. AN lige med BN plus CN minus 2 gange B gange C gange cosinus til A. Vi deler en vilkårlig trekant op i to retvinklede trekanter ved at tegne en højde fra vinkel B. Vi får brug for at kende alle siderne i de retvinklede trekanter, hvorfor hjælpestørrelsen x, som betegner en ukendt sidelængde, indføres. Ved brug af Pythagoras sætning i to retvinklede trekanter opskrives to forskellige udtryk for højden. Disse sættes lig hinanden, og a i anden isoleres. Ved brug af definitionen for cosinus i en retvinklet trekant opskrives et udtryk for x, som indsættes i ligningen, og herefter fremkommer sætningen. Vi deler op i spidsvinklede og stumpvinklede trekanter. Som I så nok kan se, er det en spidsvinklet trekant, jeg har tegnet her, som jeg jo har delt op i to retvinklede trekanter. Men i hvert fald, vi kalder linjestykket AD for x, da AC er B lang, så må DC jo være B minus x lang. Vi ser på den retvinklede trekant ABD og bruger Pythagoras sætning og isolerer herefter på i anden. Så sætningen kommer til at hedde C i anden lige med H i anden plus x i anden. Og når jeg skal isolere H i anden, så gør jeg det, at jeg minuser med x i anden på begge sider, så H i anden kommer til at stå alene. Vi ser herefter på den retvinklede trekant BDC og bruger Pythagoras sætning og ganger herefter kvadratparentesen ud. Bagefter isoleres H i anden. Og før kvadratparentesen er regnet ud, hedder sætningen a i anden lige med H i anden plus B minus x i parentes i anden. Når kvadratparentesen er regnet ud, kommer sætningen til a i anden lige med H i anden plus B i anden plus x i anden minus 2bx. Og nu skal H i anden så isoleres. Det jeg gør, det er, at jeg minuser med B i anden, x i anden og plusser med 2bx på begge sider. Så sætningen kommer til at hedde a i anden minus b i anden minus x i anden plus 2bx er lig med h i anden. De to udtryk for h i anden sættes lig hinanden, og så derefter isolerer vi a i anden. Så sætningen, der hedder h i anden er lig med h i anden, kommer til at hedde a i anden minus b i anden minus x i anden plus 2bx er lig med c i anden minus x i anden. For at isolere a i anden, så skal jeg plusse med b i anden på begge sider og plusse med x i anden på begge sider, og til sidst skal jeg minuse med 2bx på begge sider. Så det kommer til at hedde a i anden lige med c i anden minus x i anden plus b i anden plus x i anden minus 2bx. Minus x i anden og plus x i anden, de spiser hinanden, så den endelige sætning kommer til at hedde a i anden er lige med c i anden plus b i anden minus 2bx. Vi bruger definitionen for cosinus i den retvinklede trekant ABD for at få x udtrykt ved kendte sider og vinkler. Og det vil sige, at x skal isoleres i sætningen cosinus til a er lig med x divideret med c. Og måden jeg gør det på, det er, at jeg ganger med c på begge sider, så der kommer til at stå c gange cosinus til a er lig med x. Og nu kan jeg så sætte c gange cosinus til a ind på x's plads i den forrige ligning, da c gange cosinus til a jo er x. Så nu har jeg så den endelige ligning, som jeg vil have frem til at starte med, nemlig a i anden er lig med c i anden plus b
bn minus 2 gange b gange c gange cosinus til a. Og dermed har jeg fundet beviset for cosinusrelation.